Camilla. Der var startsignal til Beba og Hilda. Hilda. Nej, Romeo. Kom så. Kom så. Romeo. Det er Aya og Hilda, der holder klar i Så stuen. fint, hun kommer over. Ja. Og hun har fået ham i galop, det er det vigtigste. Ja. Ej, hvor går det fantastisk allerede. Ja, men hun er ikke nået så langt endnu jo. Nej, men... Kom så, Romeo. Over, ja. Sådan der. Så ikke. Kom så, Lia. Det mangler du kun se. Den blev deroppe. Drej, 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 drej. Ja, det er så fint. Bare hun får ham over, så er det vigtigste. Sådan. Jeg plejer at kalde ham tung i røven, Romeo. Nej. Igen. Kom tilbage, Diva. Kom så, Diva. Kom så. Godt, kom igen, Diva. Kom så. Kom så. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Ja, det er godt. Ej, det ser godt ud. Ej, hun er god. Sådan der. Godt.